Du skal i den her sele. Det her, det er den, vi løfter dig op i. Den her får du rundt om armene som sikkerhed. Yep. Nå, jeg havde lovet et tocifret antal mennesker i min omgangskreds, at jeg nok skulle lave en video til YouTube'en fra herlig fransk Polynesian. Så ja, here you go. Og nogle af dem, det er også min mormor, så vi starter lidt stille og roligt med en masse andre ting. Jeg ved godt, det er en catch and cook YouTube-video, men der kommer også lidt dagligdag fra båden af. Men den første, det er den her mast. Vi skulle have en fyr op i masten, og det blev selvfølgelig mig, fordi at, det var bare sådan, det var. Og vi skulle lige fikse nogle ting med nogle reb, så go! Jeg har et hjul. Ja. Hvis min mor så mig nu, vil hun blive sur. Hvis min mor så mig nu, hvis min mor så mig nu, vil hun blive sur. Bum, bum. Nå, og åbenbart det der med at blive hejst op i masten, det er også noget, man gør, hvis man er ude at sejle. Og det skulle jeg ikke bede om, det vil jeg bare sige. Så respekt til dem, der har gjort det. Og så fandt vi et snorklingssted, hvor at man kunne snorkle med hajer og stingrays. Og det har jeg aldrig prøvet før. Så første gang, det var en oplevelse, og den kører her. Så havde vi en 2-døgns sejlads uden autopilot, skal siges, og undertegnet var svært ramt af søsyge de første 24 timer, vil jeg sige. Men det var det hele værd, og det kan I få lov at se hvorfor nu. Så er humlen bare, at man sidder her og styrer, holder kursen, og ja, så gør man det, indtil at den der fiskestang der, den bare siger og ja, så er der en fisk på, og så skal man hive den op. Det er ret simpelt. Go! Hvad er du for en? Er det en mahi-mahi? Det er en mahi-mahi. Altså, det virkelig sidder ret godt fast, den der krog der. Så tror jeg måske også bare, kan hive den op sådan her. Stor fed mahi-mahi. Yes, mand. Wow. Nu skal der filmes. Fedt, mand. Ej, det der er flot. Ja. Nu skal du dø, fisk. Ej. Det var godt, hva'? Hvor mange har du fanget sådan her? 4. Nej, jeg har aldrig fanget sådan her.
Det var så lidt. Emitia Fayora Yamani no era Etaime no te tautaira aia Ao e to o reba Inia I te tai Ei apa ama Oa e te wana Faupa amoana Ei Taharuru Mad. Det var det. Tak for at se med, og vi ses næste gang. Apa ama ua e te wana fau